Hej. I forrige video fik vi oprettet tabellen til turneringer, og hvis vi kigger på vores ER-model, så er vi altså ved at være godt på vej. Vi har medlemstabellen, vi har spiltabellen med en fremmenøgle til medlemsidet, og vi har turneringstabellen. Vi mangler egentlig bare den her sidste tabel, som skal sørge for, at vi får den her mange-til-mange-relation imellem medlemmer og turneringer. Så lad os oprette den, og det kræver altså, at vi laver en tabel, hvor at hver af de her attributter er fremmednøgler til hver sin tabel, og hvor de til sammen udgør en nøgle. Så lad os kigge på, hvordan man gør det. Jeg trykker på ny for at oprette en ny tabel. Og lad os kalde den Tournament Participants. Sådan der. Øhm, Og der skal altså være en reference til øh, et turnerings-ID. Og der skal være en reference til turnerings-ID. Og der skal være en reference til member-ID. De skal begge to være primære nøgler, Og det gør man, det vælger man altså ved at, øh, at vælge primære på den begge to. Udfør. Og primære på den anden. Udfør. Mere behøver ikke at gøre øh, i det her vindue, så jeg trykker på gennem og så har jeg så fået lavet den her tabel, der hedder Tournament Participants. Og øh, hvis jeg trykker hernede, øh, vi er inde i strukturen for tabellen. Hvis jeg trykker på den her, der hedder index, lidt, lidt skjult her, øh, så kan vi så se, at vi har et index, øh, som er et primær index, altså en primær nøgle. Og den primære nøgle, den består af de to kolonner, Tournament ID og Member ID. Så vi har så altså fået lavet den her kombinerede nøgle, nøgle. Men vi mangler også at lave og sørge for, at, at de er fremme nøgler hver især. Så lad os gå ind på visning og relation, og lad os starte med turnerings -ID, som jo refererer til turneringstabellen og turnerings-ID. Det klarede den selv der. Øhm. Vi laver en, øh, en undelete cascade, sådan så at når man sletter en turnering fra tabellen af, så bliver rækkerne, hvor øh, tu den turnering indgår i, også slettet. Så trykker jeg på øh, tilføj begrænsning her, og vælger altså for at lave den anden fremmednøgle nemlig member ID og det er jo til members tabellen og med member ID og der gør vi det samme vi laver en on delete der så trykker jeg på gem og vi har altså fået oprettet de her to fremmednøgler og hvis vi nu kigger på øh, åh, tabelstrukturen. Så er der ikke så meget at se, at der er sket noget. Vi kan lige kigge på index. Bare lige for sjov skyld. Den har fået oprettet en på Member-ID. Det undrer mig en lille smule, at den er der, at den anden ikke også er der. Nå, vi øh, klikker lige på øh, Database. Og på Mere og Designer. Og øh, vi trykker lige på den her Vis tabelliste og så skal vi have alle fire tabeller ind og se, hvordan tingene hænger sammen. Og lad os prøve at stille det op, som vi har på vores, øh, i vores diagram for før. Så kan vi måske bedre se, at det hele det ser ud, som det skal. Og det må vi sige, det gør. Øh, uh, tournament Participants den har en, en, en til mange relation. Um, den ene vej, og den anden vej, han sagt, sådan så at vi til sammen får en mange-til-mange -mange relation mellem medlemmer og turneringer. Så det ser alt sammen rigtig fint ud. Lad os... Øh ja, vi mangler måske lige at kigge på og indsætte nogle data i, øh, i den her deltager i relation eller tournament participants tabel. Så lad os prøve at klikke os ind på den. Indsæt. Og her, fordi det er jo begge to, begge attributter er fremmedøgler, så skal vi altså bare vælge øh, i drop down Så nu kan vi sige, at, øh, at, medlem med medlems ID 101 deltager i turneringen med ID 1. Og vi kan jo sige, at det gør det andet medlem også, sådan så der i hvert fald er to, der deltager i den samme turnering. Og lad os bare trykke udføre her. Jeg kigge på Indholdet af tabellen, og det er i virkeligheden ikke så spændende, jo, men det giver jo en kobling mellem hvilke medlemmer, der deltager i hvilke turneringer. Med det, så har vi altså fået designet og realiseret vores database-system, og er i princippet klar til at lade det komme og lade det implementere hos hos kunden, som i det her tilfælde er foreningen, en forening, der spiller Trivial Pursuit. Det var alt for nu. Moin.